Velkommen til Hammerdrengene, og i dag skal jeg smadre en højtaler. Nu prøver jeg bare igen. Nu prøver jeg rigtigt. Igen. Gør vi ligesom som morgenstjerne. Og så prøver jeg lige med ham. Nu er jeg sur. Jeg skal lige finde noget rigtigt. Så. Sådan der, det var alt for Hammerdrengene i dag, og farvel.